tanke til at snakke, og ikke tale, bare snak. Så man gør det vist for Valby Bakke. Så man gør det vist for Valby Bakke. Så jeg vendte snuden hjem. Jeg stak skud i tavlen ud. På taget op af den første bil med en lille grå. Og fyren bødte mig på smøg. Jeg kunne bare ryge fra pakken. Indtil han så mit tøj, sagde jeg, hvad er det der sker med farven på dine egne låg. Jeg svarede med det sår, så prisen på dine smøger uden bande rolle på. Og så begyndte vi at snakke. Fuldstændig åndssvagt. Og jeg tror, i hvert fald det sidste er det lykkedes udmærket i aften. Ja, Jesper. Det var mig en stor glæde. Tak fordi I kom. Nu vil jeg sende jer godt hjem. Hvis I gider, sende os godt hjem til Skanderborg. For så begyndte I at klappe. Tak, Aline, af weekenden. Der fandme lige at begynde.